Der findes ikke nogen hurtige fix, hvis man gerne vil tabe sig. Men i Sundhedshuset i Viby, der findes der holdtræning både for kvinder og mænd og par. Og her kan man få vejledning i at træne og spise sundt. Og vi skal møde en kvinde her i udsendelsen, som selv har prøvet alle slankekurer, der findes. Og det har hun udnyttet til at hjælpe andre. Og følg med her i udsendelsen, og måske kan du få nogle gode tips til, hvorfor det ikke virker, når du selv prøver derhjemme. Men vi skal også se et eksempel på, hvad man kan opnå ved træningen, og at det er vigtigt at belønne sig selv, når man kommer i mål. Anja, hvad er din baggrund for at være slankekonsulent? Jamen, min baggrund er, at jeg har prøvet alt inden for slankekur. Jeg er det, jeg selv vil sige, verdensmester i slankekur. Der findes ikke den kur, jeg ikke har prøvet. Hvad har du prøvet for eksempel? Jeg har prøvet Atkinskuren, jeg har prøvet 5-2-kuren, jeg har været på fastekur, jeg har været på ren juicekur, jeg har været på pillekur, jeg har været på nupokur, jeg har været på andre pulverkur, jeg har været på high carb, ja. Jeg har prøvet dem alle sammen. Men virker det ikke? Jo, det gør det. Det virker rigtig godt i en periode, og lige så snart man går tilbage til at spise, hvad man gjorde før, så siger vægten op igen. Ja. Så hvad er det, du tilbyder her? Jeg tilbyder et 8-ugers forløb, hvor vi har kosten indover. Vi træner samtidig med. For mig er det ikke afgørende, at vi har motionen med for at tabe os. Jeg ved, at vi kan tabe os bare ved at lægge vores kost om. For mig er det afgørende, at vi får bevæget os samtidig med. Så vi styrker vores muskler, vi styrker vores velvære og i det hele taget bare får det bedre. Derfor tilbyder jeg et 8-ugers kost- og træningsforløb her i Sundhedshuset. Og hvad kan man opnå i løbet af de 8 uger? Der kan man opnå mere energi. Man kan blive strammet op, hvis det er det. Der kommer jo klienter, som har 5 kilo for meget. Der kommer også nogen, som har 30-40 kilo for meget. Og alle kommer her for at få større velvære, mere energi og gå ned i vægt. Og det kan jeg garantere, at gør man som jeg siger, så går man i hvert fald ned i vægt. Men oplever du så, at dem, der kommer her på dine kurser, at de måske også har prøvet alle mulige kurer og har givet op? Ja. Jeg har klienter, som har prøvet præcis de samme kurer som jeg. Jeg har klienter, som er gastric bypass opereret, og som er endt her af personlige årsager. De har også prøvet alt og siger, nu giver vi den en skalle, og nu tror vi på, at det lykkedes. Men det, at du selv har erfaring med diverse slankekurer, hvad giver det dig, når du skal undervise? Jamen, det giver mig jo den tro på, at jeg ved, at det, jeg gør, det er det rigtige. Og jeg kan jo se, at det har virket på mig selv. Og jeg bliver oprigtig glad, når jeg kan se, at mine klienter også går ned i vægt. Altså, deres glæde i øjnene, det er det hele værd. Og der bliver jo både lavet jubelscener, og der bliver også lavet scener, hvor man siger, ej, for filan også, ikke? Altså, hvorfor har jeg nu taget på? Eller, nå, men jeg var lige til 3 arrangementer i løbet af den sidste uge, så kan det jo være derfor, ikke? Så går vi ind og finder ud af, hvad er det, der er gået galt, og hvad gør vi for at rette op i den næste uge? Tilrettelægger du så individuelt, altså i forhold til, hvordan man fedt forbrænder og alt sådan noget? Det gør jeg. Jeg laver en personlig kostplan, som jeg udarbejder personligt til hver enkelt klient, beregnet ud fra deres tal og deres oplysninger. Det er helt basalt et schema, som jeg plukker deres tal ind i, og så fortæller udregningen mig, hvor mange kalorier de kan spise i løbet af et døgn, for at opnå et givet vægttab. Men er der noget med, at kroppen kan faktisk godt reagere modsat? Altså når man gerne vil tabe sig, så kan kroppen ligesom beskytte mod at holde på fedtdepoterne? Ja, groft sagt ja. Man kan godt give kroppen et lille chok. Ikke? Så når vi starter et vægttab, så siger kroppen måske, hvad søren har du gang i? Altså, jeg er vant til at få meget mere at spise, nu får jeg ingenting, og man føler sig sulten, og så dermed holder den på, hvad den har til kroppen lige. Det er jo en maskine, finder ud af, hvad er det, vi har gang i, og hey, det er okay, det du gør ved mig nu, og det kan jeg faktisk godt lide. Så bliver man belønnet i den anden ende, ikke? Men hvad er det så, der virker? Altså, hvad er din erfaring? Altså, min erfaring er, at et, så skal du være motiveret. Det nytter ikke noget at sige, jeg vil gerne tabe mig. Jeg går i seng i aften, jeg står op i morgen tidlig, og så er jeg slank. Altså, jeg har ikke mødt nogen endnu, der har kunne præstere det. Det kræver benhårdt arbejde, det kræver motivation, og så er det en livsstilsændring. Det nytter ikke noget, at vi bare bliver ved med at leve, som vi har gjort hidtil, og tror, at
vi bare kan blive ved med at spise, som vi har gjort, og så kommer det hele nok af sig selv. For det gør det ikke. Det er benhårdt arbejde. Og den uddannelse, du har taget som kostvejleder, altså hvad har det givet dig? Selve uddannelsen som kostvejleder har givet mig et meget større indblik i og viden i, hvad er det, der er rigtigt, og hvad er det, der er forkert. Og så har jeg jo så prøvet det af på egen krop, samtidig med, at jeg tog uddannelsen, for at finde ud af, altså, er det svindel og humbug, eller virker det rent faktisk? Og jeg kan jo se, at det virker. Jeg har selv tabt mig 14 kilo på 22 uger, så det virker. Men det med at ændre kost, altså er der noget, du ikke må spise, eller er der noget, der sådan er farligt i forhold til at bevare vægt? Nej, vægten. Der er ikke noget, der er farligt. Der er ikke noget, vi ikke må spise, når vi laver kalorieberegninger. Det er udelukkende slutfacit på dagen, når den er omme. I princippet kunne vi leve af at spise gåsebryst, hvis det var det. Jeg er ikke sikker på, at kroppen har så godt af det, og vi kan ikke spise så mange af dem. Du er, hvad du spiser. Ja, lige præcis. Lige præcis. Men jeg siger, hvis man spiser efter T-tallerken-modellen, hvor vi har vi forestiller os, at vi har en tallerken. Halvdelen, toppen af tallerkenen, det er grøntsager. Så har vi en fjerdedel, det er protein, det er vores kød, fisk og fjerkræ, der ligger der. Den sidste fjerdedel, det er vores kulhydrater. Det vil sige, det er kartofler, ris og pasta. Men nej, må vi godt spise det, når vi skal tabe os? Ja, det må vi gerne, for kroppen skal have kulhydrater. Hjernen går simpelthen i stå, hvis ikke vi får kulhydrater. Og dertil skal vi også huske vores fedt. Og fedt skal vi også have for at tabe os. Men det gør vel også, at det kan se meget indbydende ud, når man inddeler tallerkenen på den måde. Der er nogle farver i grøntsagerne osv. Bestemt. Nu er det ikke, fordi jeg går ind for, at man ligesom skal inddele sin tallerken rent fysisk i T-tallerken-modellen. Men det er rigtigt, specielt nu i den her årstid med alle vintergrøntsagerne og kål og rødfrugterne. Det giver et flot farvespil på tallerkenen, helt sikkert. Men er der nogen, som har svært ved det der med at skulle spise flere grøntsager? Ja, det er der. Der er nogen, der har rigtig svært ved at skulle spise flere grøntsager. Og man skal jo spise 600 gram frugt og grønt om dagen, hvor minimum 300 gram kommer fra grøntsagerne. Og det er klart, at hvis vi vælger at kun spise grønkål, så skal vi spise rigtig meget grønkål for 300 gram, og der skal tykkes en del. Så det er noget med også at finde ud af, hvordan får jeg gjort det her spændende, hvordan får jeg min spidskål og min hvidkål, i stedet for bare at sidde og gnave i det i rå tilstand, men gør det lidt spændende i stedet for. Så det er selvfølgelig også noget, der tager lidt tid at vende sig til at tænke anderledes, når maden skal på tallerkenen. Giver du så kursisterne nogle madopskrifter med hjem? Det gør jeg. De får en gang om ugen, så får de udleveret madopskrifter. Og det er opskrifter, som jeg selv har prøvet at praktisere, både for mand og børn derhjemme. Og de er beregnet på kalorieberegning også, så det er lige til at gå til. Og så er det opskrifter, som ikke tager mere end maks 25 minutter at lave. Anja, er det et eksempel på en kostplan, du har her? Det her kunne være et helt basalt eksempel på, hvordan en sund dag på min kostplan kan se ud. Man starter om morgenen med selvfølgelig sin kaffe, hvis man drikker kaffe. Det må man gerne, når man er på kostomlægning. Ja, det kan være svært at undvære. Det kan være rigtig svært at undvære. Vi skal lige være opmærksom på, hvis vi drikker den med sødmælk, så skal vi lige have sødmælken med i beregningen, fordi den fylder rigtig meget på kalorieregnskabet. Men det vil sige, at hvis man erstatter sødmælken med minimælk eller noget, kan man spare noget der? Så gør det ikke noget. Så kan vi godt. Det må man gerne. Så må man gerne. Ja. Så starter vi med en portion skyr. Så har vi en håndfuld mandler på, for at få stabiliseret vores blodsukker. Vi kunne også tage et halvt æble og skære i tern og lægge ud over. Vi kunne også bare spise müsli til. Så bliver det frokost, så vi vil være sultne. Der har vi igen T-tallerken-modellen, så halvdelen af vores tallerken er grøntsager. Her har vi lidt blomkål, lidt tomater. Så er der en skive rugbrød, fordi vi skal jo også have nogle kulhydrater. Og det er selvfølgelig fuldkornsrugbrød. Så er der lidt kødpålæg og lidt ost for at få vores fedt. Så har jeg stillet en vand, for vi skal selvfølgelig huske at drikke vand. Vi skal drikke rigtig meget vand. Vi skal drikke mellem 1,5 til 2 liter vand i døgnet. Et lille mellemmåltid kunne være et æble. Jamen, jeg spiser æble, er der mange, der siger, at jeg spiser frugt, fordi det er så sundt. Ja, det er det, men så styrter dit blodsukker også op og daler igen i løbet af ingen tid. Så vi skal huske, det samme fejl, vi gør ved ungerne, når de kommer hjem fra skole. Tag lige et æble, fordi så er du sund. Men husk lige at få lidt fedt selv, så vi stabiliserer vores blodsukker. Det kan være i form af lidt mandler. Vi kan også skære æblet ud i både, så kan vi lige smøre det med lidt peanut butter. Det må vi også gerne, og det smager rigtig dejligt. Så kan vi holde os kørende ind til aftensmaden. Igen, der tænker vi i T-tallerken-modellen, så halvdelen af tallerkenen, det er grøntsager. Her er det lidt tomater, og så er det en broccolisalat. Den er rørt op med lidt creme fraiche og lidt skyr.
så vi får vores fedt. Så er det en lille kartoffelsalat, som er kold. Den er rørt op med olivenolie og med sennep. Og så er det et kyllingebryst for at få vores protein. Så det er en typisk dag. Og hvis der er jo nogen, som nærmest er afhængige af sodavand. Hvad kan man gøre, hvis man skal skære det væk? Tag en kold tyrker. Det er det bedste råd, jeg kan give. Det der med at sige, at så må jeg kun drikke en halv liter sodavand om dagen, eller jeg må kun drikke halvanden liter sodavand om ugen. Jeg tror på, at hvis man har et sodavandsforbrug, som er så højt, at man decideret har et problem, så er det bedste måde at komme ud af det på, simpelthen bare ved at skære det væk. Og der findes så mange gode alternativer. Det bliver jo aldrig cola, men man kan købe så mange gode vand med smag i efterhånden, som smager rigtig dejligt, så man får den der friske smag samtidig med. Og hvad så, hvis man er vant til et glas rødvin til aftensmaden? Ja, jeg ventede bare på, at den kom, Annette. Det smager jo godt. Ja, det gør det. Og jeg vil også sige, jeg har haft klienter, som har sagt til mig, at du har lavet en fejl i min kostplan. Og hvor jeg har tænkt, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Har jeg lavet en fejlberegning, hvor det så kom frem, at der var ikke sat vin på i kostplanen. Og der må jeg så gøre opmærksom på, at jeg sætter ikke vin på i mine kostplaner, hvis man vil drikke et glas vin, hvilket man gerne må. Vi skal ikke gå ind og blive heldige. Så skal vi bare spare på noget andet. Så sparer vi sparer for eksempel på lidt kulhydrater, eller vi putter i vores træningsbank, så vi putter på træningskontoen. Det vil sige, at vi går en længere tur, eller vi løber en tur, eller vi tager en ekstra tur i træningscenteret. Så og det er hele tiden gynger og karuseller. Hvor meget ekstra skal man gå eller løbe, hvis det der glas rødvin skal med i kommer ind på, hvor stort glasset er. Men du skal ud på en god tur for at forbrænde vinen. Men igen, som jeg siger, vi skal ikke blive fanatiske, og selvfølgelig skal vi have lov til at drikke et glas vin fredag og lørdag aften, eller onsdag aften, hvis det er der, vi har lyst til vin. Det er jo, vi må ikke blive fanatiske. Men det er vel også noget med at vende sig til at slukke tørsten i vand? Ja, det er det. Og der er jo mange, som slet ikke føler tørst. Der er jo mange, som slet ikke drikker vand i løbet af en dag. Og der er det jo noget med også at træne sig selv til. Min krop ser frem med det samme, hvis jeg ikke har husket at drikke mit vand. Så kommer hovedpinen med det samme, jeg bliver tør i munden, og jeg ved med det samme, når jeg skal, at det er tid til at drikke vand. Men det er også en proces, jeg skal lære. Og så kan 1,5 eller 2 liter vand være rigtig meget, hvis man ikke er vant til at drikke vand i løbet af dagen. Hvad er det for nogle forskellige hold, du har her? Jamen, jeg tilbyder, som sagt, alle mine hold, de er på 8 uger. Det er sådan bevist, at 8 uger, det er et godt tal for ligesom at have fået sat gang i nye vaner. Jeg har det, som jeg kalder bootcamp-holdet. Der er sjovt nok kun kvinder, der har meldt sig på det. Og det gør mig ikke noget, det er ikke nær det. Og så har jeg netop startet et hold op for ægtepar. En og alene af den grund, at når jeg går rundt og kigger, kan jeg jo godt se, at det er jo ikke kun os kvinder, der har lidt for meget på sidebenene. Det er jo også vores bedre halvdel. Så jeg tænkte, hvordan får vi mændene op af sofaen? Hvordan får vi dem ud og bevæge sig? Det må vi gøre ved at få fat i kvinderne først. Og så skal de ligesom, de har været gode til at få hævet deres mænd med. Og jeg kan jo godt se på holdene, at det er måske kvinderne, som har 80% af motivationen, men mændene er altså med, og de giver den også en skalle, når de er her og siger, jeg skal nok spise min grøntsager, jeg skal nok gøre, som du siger, men det er kvinderne, som taletråden går igennem. Ikke? Men det er vel også lettere, hvis det smitter af på hele familien, at mor gerne vil tabe sig? Det er i hvert fald nemmere at være et hold, i stedet for at have medspillere, i stedet for at have modspillere. Det gør det meget nemmere. Men hvordan foregår det så, når I kommer her og træner? Altså, har I det sjovt? Vi har det rigtig sjovt. Det er en fest, og der går ikke mange gange fra, at vi starter et nyt hold op, til de begynder at fnise lidt i hjørnerne og grine lidt af hinanden, hvis der er en, der lige får lavet en forkert bevægelse. Eller vi griner ikke af hinanden, men med hinanden. Og jeg vil sige, på bootcampen, jo, som er det, jeg siger, tøseholdet, der er stemningen rigtig høj. og det er jo en fest. Men det er vel også lettere at give den en skalle, hvis man er sammen med nogen, der er i samme båd? Det er meget mere motiverende at være sammen med andre, når vi træner. Altså det der med, at selv skal komme afsted i fitnesscenteret, vi kender det jo næsten fra os selv. Jeg gør i hvert fald. Man melder sig ind i fitnesscenteret, og nu skal jeg give den en skalle, og så har vi det der fine medlemskort liggende i tasken, og det er ikke mange gange, det bliver heddet frem, hvis man skal afsted alene. Men har man nogen, man ved, der står og venter på en, og man er på et hold, så er det bare sjovere at komme afsted. Og så kan der måske også gå lidt sport i det der med, hvor meget har man nu tabt sig? Jeg kan jo høre sådan, nu er det jo ikke en konkurrence, som jeg siger, men jeg kan jo godt høre, det er jo sådan, at hver onsdag, det er vores vejedag,
der hiver jeg min Tanita-vægt frem. Det er sådan en lille sladervægt, som fortæller alting. Den fortæller dels din vægt, den fortæller din fedtprocent, din muskelmasse, dit basalstofskifte. Den fortæller også din fysiologiske alder, og det er nok næsten den, der gør allermest ondt, kan jeg se rundt omkring. Fordi pludselig er man måske 15 år ældre, end man rent faktisk er. Au, det gør ondt. Det gør ondt. Ja. Men det, jeg vil sige med det, det er, at det er jo ikke, fordi det er en konkurrence, men jeg kan jo godt høre, når så, at Louise har været op at blive vejet, så står Karina dernede og siger, nå, hvad skete der? Hvad sagde hun? Og hvad stod der på tallet? Og så videre. Så lidt sport går der jo også i det, ikke? Mona, hvorfor har du taget sådan et træningsforløb her i Sundhedshuset? Det har jeg, fordi jeg igennem mange år har været lidt træt af at være lidt for tyk og lidt ked af mig selv. Og så sad jeg til forældremøde en aften, og der var Anja faktisk med. Og så tog jeg en småkasse og siger, nej, men jeg kan jo lige så godt gøre det. Så siger hun, du kan også bare komme med på mit hold. Så siger de siger du kun én gang, jeg kommer. Må man så gerne spise småkager? Det må man gerne, men det er det der med at blive motiveret. Og det var bare det rigtige tidspunkt, hun lige sagde det på, og så sagde jeg, prøv her, det gør jeg. Jeg kommer næste mandag, og det gjorde jeg. Men hvad har været svært for dig, altså inden du startede her? Hvad har været svært ved at tabe sig? Det har været det der med at få spist rigtigt, og så det der med at få motionen ind i min hverdag. Det er faktisk de to, og det er jo to vigtigste ting i det her med at tabe sig, men det er det, jeg har haft rigtig svært ved. Alene at gøre et eller andet. Og så nemt madlavning, det troede jeg ikke, det var sundt, men det kan da godt være. Så det kan både være sundt og nemt? Ja, lige præcis. Og det er det, jeg har fundet ud af i hvert fald. Ikke? Og det har været rart at få gode opskrifter og sådan noget med herfra også. Mm. Hvordan har det så været at følge det her træningsforløb? Det har været mega sjovt. Jeg har været med, som sagt, 2 gange 8 uger nu. Ikke? Og stemningen er mega høj, og vi har fået det helt vildt sjovt sammen. Vi både opmuntrer hinanden, men vi er også rigtig gode til at gå hen og sige til hinanden, jamen, come on, det er jo fordi, det lige har været sådan, og det skal nok gå. Så lige så meget, når det går godt, så hæpper vi på hinanden, men når det går skidt, så har vi også bare den tiltro på, at det nok skal gå. Og det er vigtigt, synes jeg. Ja, for det, altså, der kommer vel altid et eller andet tidspunkt, hvor man tænker, åh nej, og nu har man måske lige været til nogle fester, mm-hmm. eller familiemiddage og sådan noget, og så ryger der ekstra kilo på alligevel. Og de er der, specielt december måned, ikke? Der var jeg selv en af dem, der lige havde 2 uger, hvor det ikke gik så godt. Men fordi Anja siger, at det skal nok gå, og fordi dem, man træner med, siger, det gør du bare bedre næste gang, så tror man på det. Altså, det er helt vildt godt med den opbakning. Så I har det ligesom ens? Ja, det har vi. Det synes jeg, vi har. Og allerede nu, der ved jeg, at vi er jo 3 på det samme hold. Vi stopper nu her, men vi har aftalt, at vi skal mødes stadigvæk en gang imellem og gå sammen. Men vi kommer også retur igen til sensommer. Hvad så med de kostråd, du har fået? Og har der været nogle madopskrifter, som du ligesom har gjort til dine? Ja, det er det helt sikkert. Der er faktisk flere. Men specielt mit frokost, fordi jeg har ikke været særlig god til at få frokostmad på mit arbejde. Der har jeg fået nogle sindssygt gode opskrifter, og jeg elsker dem. Og det er bare det, jeg lever af til min frokost nu. Så nu får jeg frokost på arbejde. Hvad kan det være for eksempel? For eksempel, det er en tunsalat. Den er mega god. Tun, hytteost og så lige lidt pesto. Og det har jeg tænkt, nej, det smager da ikke godt, eller det er da ikke sundt. Men det er det, og det smager sindssygt godt. Ja. Så det er noget, du lige kan have med i en bøtte? Ja, eller? Det laver jeg simpelthen lige til et par dage. Og så står det på arbejde, så er det nemt at gå til, ikke? Ja, for det skal vel være nemt, ikke? Altså, det, er jo, det kan jo være en barriere for at tabe sig, hvis man tænker, at det er sådan et bjerg, man har foran sig. Og det er jo det, jeg har troet tidligere, at det var det, der tog mega meget tid. Men det er det ikke. Altså, jeg stopper om morgenen, og så laver mine 600 gram grøntsager klar i en bøtte, så ved jeg, at det skal jeg bare have spist, når dagen den er om. Og så, det er for mig den måde, det er det nemmeste for mig. Ikke? Og der ved jeg, at det er der mange, der gør det anderledes, men det har jeg fundet ud af, at det fungerer for mig. Hvad for nogle gevinster har der været ved det for dig, udover at du har tabt dig? Jamen selvfølgelig er tallet vigtigt, men jeg tror, det vigtigste for mig, det er det der med, at jeg har fået det meget bedre med mig selv. Jeg har fået helt vildt meget mere overskud. Jeg synes, jeg udstråler mere glæde. Jeg kommer federe ind i et lokale, end jeg gjorde før. Altså nu har det sådan, jeg har det egentlig godt med mig selv at gå bare ind i lokalet. Hvor før, der var jeg sådan lidt, nå. Og ja, det kan godt være, at jeg stadigvæk har lidt for meget på sideben, men jeg har det okay med sådan, som jeg ser ud lige nu. Og det er det vigtigste.
Og vil du så prøve at holde vægten, eller tænker du, at du kan tillade dig noget mere, fordi du ved godt, du kan tabe dig? Ja, altså det her, det er jo som sagt en livsstilsændring, så altså nogle af de fif, jeg har fået med mad og sådan noget, dem vil jeg da bare tage med mig, i stedet for at begynde at spise alt det der hvide brød hver dag. Men jeg ved, jeg kan godt tillade mig at gøre det om lørdagen sammen med mine børn. For det var faktisk noget af det, jeg savnede allermest, hvor jeg sagde til han, jeg savner min rundstykke en lørdag, hvor hun siger, det kan du også. Så skal du bare spare andre steder. Så jeg vil holde fast i det her med, det er en ændring i min kost. For det smager sindssygt godt. Altså, det er nemt. Ja. Men vil du ligefrem sige, at du er blevet en bedre mor, fordi du er blevet gladere? Altså det der med, at man giver noget videre til sine børn, måske ubevidst? Altså, den mindste har faktisk sagt, at jeg er blevet gladere. Og så fjoller vi også mere derhjemme. Og det tror jeg også, det er også, fordi jeg er glad og mere lettet. Så vi fjoller meget mere derhjemme nu, end vi gjorde tidligere. Og så er jeg begyndt at løbe med min søn. Altså, de første par gange, jeg var med ham ud at løbe, der skulle han jo vende om og hente mig, fordi jeg kunne ikke følge med. Nu løber vi sammen, så vi har noget sammen. Ikke? Det synes jeg er rart. Så du er en af de der seje kvinder, som Anja hun efterlyser på sin hjemmeside? Ja, altså ja, det er det, fordi altså, det er det der med også at være klar til det. Ikke? Altså, men ja, gør det. Altså, virkelig spring ud i det. Gør det. Belønner man sig selv på en eller anden måde, når man så har tabt sig? Altså, jeg har jo hørt nys om, at der bliver jo lavet delmål undervejs. Når en klient starter et forløb hos mig, beder jeg om nogle helt basale oplysninger for at kan starte et forløb op. Blandt andet også oplysningen om dit delmål og din ønskede slutvægt. Og jeg har da hørt nys om, at når man har nået sit delmål, så belønner man sig selv. Det kan være i form af et par nye sko, eller jeg kan jo også se, at der pludselig er nogen, der er kommet nyt træningstøj, fordi det andet begynder at blive for stort. Ikke? Så jo, men jeg tror, man er god til at belønne sig selv. Og hvad så? Altså, er der så nogen, der kommer igen efter sådan et 8-ugers forløb? Ja, det er der. Jeg har faktisk 3, 4, 5 stykker, som er kommet igen, hvor de siger, at jeg er ikke helt klar til at slippe det nu efter 8 uger. Jeg har fået nogle gode vaner, jeg har fået nogle gode rutiner, men jeg vil godt lige være helt klar, så jeg ikke kaster det hele over styr. Så er de lige nappet 8 uger igen, og det er jo dejligt, både for dem, men også for mig. Men den vægt der, som kan sladre om alt muligt, ja. Altså, hvad kan den fortælle os? Vægten kan fortælle os, om vi er sunde, om vi er fitte. Den fortæller os vores fedtprocent. Det er jo sådan, at når vi skal tabe os, så vil vi jo gerne af med fedtet, men vi skal også sørge for at få bygget nogle muskler på vores krop. Så den fortæller også, hvad ens muskelmasse er. Og det er jo så det, vi går ind og holder øje med hver uge, når vi vejer. Dels at vægten er gået ned, men også at fedtprocenten er gået ned, og at muskelmassen er gået op. Og hvordan, altså når man så skal, når du lægger en kostplan, hvordan kan du vide, hvor mange kalorier man forbrænder på en dag? Det kan jeg vide ved at putte ind i et helt basalt formelskema. Der er nogle kloge mennesker, der har udarbejdet. Der plukker jeg ind, at du er 40 år gammel, du vejer 80 kilo, du er normalt aktiv. Og så beregner jeg ud for den og får et tal på bundlinjen, som er ens basalt stofskifte. Og på basalt stofskiftet, der tillægger jeg så et andet regnestykke, og så får jeg x antal kalorier. Eksempelvis 2200 kalorier i døgnet. Jeg skal så tabe mig, så jeg skal jo under de 2200 kalorier i døgnet. Det vil sige, at jeg skal i kalorieunderskud. Og så ligger en kostplan ud fra, at man ligger på et vægttab på mellem et halvt til et helt kilo om ugen. Det er det optimale for et vægttab. Ikke for langsomt, ikke for hurtigt, men et halvt til et helt kilo om ugen. Der er jo nogen, der siger nogle gange, at det er også uretfærdigt. Jeg skal bare kigge på et gåsebryst, og så flyver det lige ned på hoften og sætter sig. Ja. Er der noget om det? Nej. Det er en myte. Ja. Kort og kontant, nej. Så stor forskel er der ikke på os, at nogen kan spise hvad som helst uden? Nej. Der er nogen, der har en større forbrænding end andre selvfølgelig, og nogen er jo mere aktive end andre. Det er klart, hvis vi bare sidder derhjemme på mosen og spiser gåsebryst, så bliver man straffet. Ja, det gør man, så bliver man straffet. Hvad er det så for nogle øvelser, I har her? Jamen, vi træner primært med vores egen kropsvægt. Så træner vi, når det skal være lidt tungt, så har vi enten helt kettlebell, eller vi har løse vægte på. Jeg kan også finde på at stille en legeplads op herinde, hvor jeg siger, nu er legepladsen åben, og så er der 10 stationer.
Og så er stemningen altså høj, når den er åben. Og det, så løber man fra den ene øvelse til den anden. Så har man 45 sekunder på hver station. 10 sekunder til at skifte imellem. Og musikken, der bare pumper derudad, og jeg står og råber lidt af dem og giver mellemtider osv. Og der kan jeg også finde på at have hævet en romaskine ind, eller en motionscykel. Jeg kan tage nogle TRX straps ind, hvor vi træner, hvor vi hænger fra loftet. Det lyder så voldsomt, vi hænger fra loftet, men vi træner med vores vægt i stropperne. Det kan være gulvøvelser, det kan være planke, det kan være helt almindelige mavebøjninger og armbøjninger. Så det varierer lidt fra det varierer gang meget fra gang til gang. Der er ikke to træninger, der er ens. Og klienterne ved jo ikke, hvad de bliver udsat for, når de tropper ind ad døren her mandag onsdag aften. Det er surprise. Så det skal ikke være en undskyldning for at blive væk, at det er det samme som sidste gang? Helst ikke, nej. Det vil jeg være ked af at høre, at nu skal vi ned og træne, fordi det var det samme, vi lavede i sidste uge. Der er nogle øvelser, som går igen selvfølgelig, fordi det er helt basale træningsøvelser. Men jeg gør en dyd ud af at gøre det sjovt og motiverende. Anja, hvordan er det for dig som behandler og arbejder her i Sundhedshuset i Viby? Jamen, det er jo oplagt for sådan en som mig at være en del af et sundhedshus i et lokalt samfund. Der er jo her i Sundhedshuset, at der er jo både fysioterapeuter, fodterapeuter, yogainstruktører og sportsmassører osv. Så det er jo, sundhed på kryds og tværs. Så I kan også henvise klienter til hinanden? Ja, det kan vi. Ja. Men det må også være meget rart for dig som enmandsvirksomhed at have nogle kollegaer? Ja, helt sikkert. Vi hilser på hinanden, når vi går ind og ud af døren og siger hej og lige hører, hvordan det går. Men det er jo et hus, som summer af liv hele tiden, og der er jo aktivitet fra morgen til aften. Så det er jo noget med, at fyserne er i deres afdeling, og jeg er her og så videre. Ikke? Så alligevel er det rart at være i et fælles hus. Hvad kan give dig arbejdsglæde? Det kan give mig en kæmpe glæde, når jeg kommer, specielt onsdag, det er min yndlingsdag. Det er jo onsdag, hvor vi har vejedag, og jeg er mindst lige så spændt, som klienterne er. Og det, som jeg har sagt mange, mange gange før, er at se deres glæde i øjnene, når de kan se, at tallene går ned. Det er det hele værd, og det giver mig glæde. Så meget glæde, at jeg praktiserer, at hver gang man går ned i vægt, så får man et lille flag på sit vægtskema. Og jeg kan se, der går lidt sport i at have de der flag hele vejen ned på skemaet. Så onsdag er det der, man hejser fladet? Onsdag hejser man fladet. Pigerne på min hold, de er i alle aldersgrupper. Den yngste, hun er 28, og den ældste er 73. Når vi træner, så har vi altid fuld fart på musikken. Det er en stor del af det at blive motiveret til at lige give den en ekstra skalle. Det er, at der er gang i musikken og høj lyd. Super godt! Hun er 43 år. Det er en kvinde. 173 høj. Du kender rutinen. Op og stå. Udstrakte arm. Det er mega godt. Mega godt. Vent lige på bippet. Ej, var det godt? Det er mega godt. Jeg gjorde det. Du har tabt dig næsten 10 kilo, Mona. På hvor lang tid? Det er 16 uger. Ja. Det er mega godt. Og det, der er endnu bedre, Mona, det er, at din fysiologiske alder, du er, det tør jeg godt at sige. Du er, det må du også gerne. Du er 43, men ja. Min maskine siger, at du er 32. Det er mega godt. Tillykke. Tak. Ej, hvor er det fedt, ja, det er mega godt, Mona. Mona, tillykke med dit flotte resultat. Tak. 10 kilo lettere og, yes. Og 10 kilo yngre. Ja, det er næsten det bedste. Var det mere, end du havde forventet? Det er faktisk lidt mere, ja. Men det er ganske fint. Jeg er meget tilfreds. Og hvad så med guleroden? Altså, hvordan kan du belønne dig selv? Jamen, jeg belønner mig selv ved at købe noget nyt MC-tøj. Det har jeg gerne vil have i et år, og derfor der besluttede mig for, når jeg har nået det, så går jeg ud og køber det. Jeg har købt det, og jeg har hentet, men nu kan jeg få det på. Og er størrelsen så anderledes end før? Ja, jeg er gået 1-2 nummer ned. Så det kommer til at føles rigtig sejrigt, når du tager fedt. Det på? Det er mega fedt at tage det på, og det er også mega fedt at bare få mit almindelige tøj på, ikke? Fordi jeg kan jo mærke det. Ja. Så du kan godt give dig selv et skulderklap? Du kan tro, jeg kan. Tak.